når jeg snakker til dig. Det er piger. Filmer du? Ja. Jonathan, du er min ven. Han er min bedste ven. Jeg er glad for, at du kommer. Ja, jeg er nødt til at holde op. Kommer fra Jonathan. I mit land, ikke? Der ligger vi også op på taget. Held og lykke. Jeres fremtid alle sammen. I'm gonna miss you. Men I skal bare tænke Jonathan, hvis I har problemer. Okay, men ellers seriøst, jeg kommer til at savne jer. Yeah, vi ses nok. In the near future. Og jeg skal nok putte hele videoen op med, hvad vi har lavet den aften. Så bare rolig. Og held og lykke med din fremtid. Hvad med TV2 Sport Radio? Det er P3. Så vi er herude, og vi skal... Hvad?